alle sammen. Velkommen til den her video. I den her video skal vi spille Rivals igen. Sammen med en af mine venner. P_Ikatyv. Han vil ikke have, at jeg nævner hans navn, det kan jeg godt forstå. Og så er han sindssygt winstreak. I forhold til mig, der kun har 1, og han har 25. Vent. Hey, han er lige rundet 100. Jeg spillede med ham før, der var han i level 99. Sygt. Nej, jeg har ikke lagt ud i virkelig lang tid, fordi jeg har været hjemme hos min far. Mine forældre er skilt. Men jeg tænker også, hvis jeg kan finde ud af det, så vil jeg også gerne lægge noget VR ud her på min kanal. Hey, men hvornår kommer der nogen? Kom nu. Ja, okay. Ja, vi valgte arena. Jeg bruger RPG, revolver, kniv, og bombe. Jeg ved ikke hvad. Ja, jeg nakkede den ene. Ja, yes, godt lavet. P_Ikatyv. Vi nakkede en hver. Vi skal ikke ind i den der. Lidt sygt, hvis vi vinder 5-0. Hvis jeg kan få lov til at nakke den nu. Ja, what? Ej, det er så sygt ud. Hallo, sådan. Yes. Og så den ene her er livet, så vi spiller mod en 39. Der er APG som mig, men han kan ikke få det. Nej, jeg har helt glemt at backstep. Jeg har den der for Mario her på min kniv. Min kniv, det ligner faktisk sådan en meget Mario-kniv. Backstep. Yes, backstep. Eller, så var det også. Ja, jeg fik lige 4 nøgler. Og jeg ved godt, jeg er ikke engang tæt på der. Men jeg får spare, men jeg sparer faktisk op til sniper. Jeg ved godt, jeg er overhovedet ikke tæt på. Jeg mangler 41 nøgler, men sådan, jeg vil stadigvæk gerne spare op til sniper. Arena. Yes, arena. Men arena bliver snart fjernet. Og hvis arena nærmest er jeres yndlingsmap, ligesom mit. Så der var en sniper oppe i luften, der parrede. Det tror jeg godt, I så. Ja. Vent, en der hedder Victor.
tage runden, og så vandt vi. Skal vi prøve at tage en med en? Ja. Hallo. Og dem derude, hørte de det der? Ja. Og er det fint nok? Ja, undskyld. Okay, så... Ej, jeg er allerede fortrydt 1v1. Okay, så... Okay, så... Jeg vidste ikke engang, at jeg ville vinde over ham. Han er jo sindssyg til rivals. Han er den bedste, han er den bedste i hele min klasse. Ej, nu har jeg bare lyst til at backstab. Jeg har intet liv. Ej. Men så skriv lige i kommentarfeltet, hvis I synes, at dit liv ligner sådan en Mario-kniv. Det synes jeg altså. Og sådan, det er ikke engang meningen, at jeg skulle have gjort den til en Mario-kniv. Jeg tror P_21 vinder. Jeg først tænkte lige, at det var P_21. Og jeg tænkte sådan, jeg nåede nærmest ikke at tænke. Jeg glemte løb. Der har været den der en gang. Nej. Ej, det lød så sjovt, det der no-scope. Nå, okay. Det var bare alt, jeg ville sige for den her video. Husk at like og subscribe. Hej hej.